Så er vi nået frem til vores anden overnatning. En lille perlehjørne fundet. En lille ø, hvor vi er stort set helt for os selv. Her skal vi have bål i aften. Med udsigt ud over vandet. Og der er masser af træer, man kan hænge i. Men vi har selvfølgelig taget panoramaudsigten, så vi tager de 3 træer der. Hvad er det, du laver der? Det er ingefær. Ingefær? Ingefær. Spændende. Hvad er det for en ret? Det er en kyllingeret inspireret fra Thailand. Fordi jeg nogensinde har været der. Nå. Min kone laver den tit til mig, og den smager fantastisk. Så nu skal jeg indvide dig i mine gastronomiske hemmeligheder. Jamen, jeg glæder mig til. Og prøv lige at se her en udsigt, man står og laver mad til. Og når det så bliver regnvejr, så kan vi lige sætte os ind her. Men det er heldigvis kun en by, og så skal vi videre sammen brænde. Og det er sgu god mad, Jørgen. Og sådan her så slutter aftenen med bål. Og der er ikke flere øl. Så herfra er det bare at sige godnat og tak for den her gang. Det var meningen, vi skulle have haft en dag til, men et voldsomt regnvejr væltede ind over Sverige, og vi valgte at tage hjem. Tak fordi I så med. Giv den eventuelt en lille tommelfinger op, hvis I kunne lide den, og vi ses igen.